God aften, kære seere, og velkommen til Odense Lokal TV. Jeg har endnu en gang den fornøjelse at kan repræsentere aftens program, som er showscenen. Der medvirker i aften blandt andet Anne Karin, Greta Engmann og Teddy Edelmann og mange andre gode solister. Næste optagelse bliver den 16. december, og vi har forlænget årets sendetid med en time, på grund af, at det er både årets nytårsshow, og samtidig bliver det årets etårsjubilæum. Hvis I ønsker at overvære den, så skynder jeg at ringe til 17 70 17, enten mandag, tirsdag eller fredag imellem kl. 16 og 18. Der er mange forbestilte billetter, så skynd jer. Og hermed over til Lene og Svend Aage Skrynik i showscenen. Rigtig god fornøjelse. Jeg græder lidt.
Det her, det var melodien Det du siger med Anne Karin. Og Anne Karin, velkommen til Odense. Tak skal du have. Og god aften og velkommen til showscene nummer 11 her fra Odense Lokal TV, som vi håber, vi får et rigtig godt show i aften. Og Anne Karin, det her nummer, det var fra den LP, som kom sidste år. Hvad er der sket med dig siden, for der har jo været lidt stille om dig? Jamen, den her plade, den var faktisk så god, så man behøver faktisk ikke at udsende nogen de næste 10 år. Ja, det må jo være dejligt, hvis man kan lave sådan en plade. Hvordan gør man det? Nej, altså, der har været stille, og det er sådan set fordi, at man har lov at have tænkepauser. Ja. Og det er det, du gør nu? Ja, det er det. Jeg beskæftiger mig med en masse ting, ud over lige at synge popmusik. Jeg laver noget teater også, og langsomt, stille og roligt finder ud af, hvad det er, jeg godt kunne tænke mig. Helt præcist. Og så har du også et job til daglig. Ja. Hvad er det? Jeg er sekretær i en arbejdsløshedskasse i København. Det er sikkert også spændende. Ja, det er vigtigt. Det er meget godt med lidt afveksling. Ja. Men vi skal jo have et nummer mere med dig, fordi du slipper jo ikke kun med et nummer. Og det er også fra... Nej, det er fra den første LP. Det er fra den første plade. Den første sang, jeg overhovedet lavede. Ja. Og den hedder Luk op for dit sind. Ja. Og det gør du så. Det gør vi så. Okay, tak skal du have. Hør her på min sang, det er en appel om hjælp til andre og dermed dig selv. Hvad nytter det stumt at se til og bare lade tingene ske? Løb af for dit sind, se hvad du følelser fri. Hvad man skal blive i maskineri. Ikke kulde og had. Prøv at være glad. For dit sind, gør dig dog fri af hæmningers pineri. Vær ærlig og lige til i livets spil, naturlig mod andre. For dit sind, og hvis du har ånd, kom ud af din skal og ræk mig din hånd. Fortæl mig i ord, at du også tror på frel her på jord.
God aften, kære seere. God aften, kære publikum. Vi siger hermed tusind tak, fordi Anne Karin hun vil komme selvfølgelig. Og som vi hørte i begyndelsen, har vi også den store glæde at kan præsentere Ted Ellemann. Han vil synge en god sang, som vi alle sammen kender. Den her, Den Mørke Landevej. Værsgo til Ted Ellemann. Lange mørke landevej, du lokker mig afsted. I fjerne byer rejste jeg, men mindet fulgte med. Min længsel blev en dag for stor, så sendte jeg et brev. Vil hun stole på mit ord, på hvert et ord jeg skrev. Jeg vandrer bakke op og ned og hører blæsten sang. Min længsel giver mig ingen fred. Jeg ved, min vej bliver lang, men har hun fået en anden ven? Og giver hun mig sit nej, søger jeg igen til dig. Du lange mørke landevej. Ellemann, og inden du løber ud, vi skal jo have et nummer med dig lidt senere, men du har jo oplevet, hvordan det er at lave et hit her i Danmark med Himmelhunden, for den er blevet et hit. Er det rigtigt? Jo, det er absolut blevet et stort hit, ja. Hvilket jeg selvfølgelig er meget glad for. Det er klart. Jeg kan fortælle dig, at her i Odense, der bliver den spillet næsten daglig og mindst 10 gange om dagen. Det kan jeg kun sige tak for. Ja. Og jeg tror også, publikum her kender ikke Himmelhunden. Ja! Ja. Det kan jeg bare se. Men tak til Ted Ellemann. Vi skal videre i vores program her. Det næste, vi skal have, det er en dansetrup, som hedder Heartbreakers. Og de giver os et nummer, som hedder Charleston. Værsgo. Who's that coming down the street? Who's that looking so petite? Who's that coming down to meet me here? Who's that, you know who I mean? The sweetest who you've ever seen. I could tell her miles away from here. Yes, sir, that's my baby. No, sir, don't mean maybe. Yes, sir, that's my baby now. Yes, ma'am, we've decided. No, ma'am, we won't hide it. Yes, ma'am, you're invited now. By the way, oh, by the way, by the way, yes, by the way, when we reach the preacher, I'll say, I'm saying, yes, sir, that's my baby, no, sir, don't mean maybe, yes, sir, that's my baby now.
Vi skal have, det handler om noget så romantisk som stjerner. Sangen den her, du skal få stjernerne at se, og jeg har den glæde at kunne præsentere Dominos. Ja, tak til Dominos, og det her nummer, det hed, så får du stjernerne at se, og det var skrevet af en af medlemmerne i Laban, som hedder Ivan Persen. Og så den næste solist, vi skal have,
Ja, det er faktisk 5 år siden, vi har hørt noget fra vedkommende solist, vi skal have nu. Det er mig en stor glæde i aften at kan byde velkommen til Grete Engman. Sangen, vi skal høre, den er skrevet af solisten selv, både tekst og melodien. Og ja, hvem andre kan det næsten være end Teddy Edelmann. Her i dette mundre lokale sidder jeg ved barn med min sjus. Her har jeg alt, hvad jeg behøver. Her vender minus til plus. Det er her, vi snupper os en rafler. Syver eller tænke boks med knald. Kattemor, hun fummer sig en fejer. Og klukkat, han sover som han plejer. Hende om hjørnet i caféen,
napper vi rommen i tæen. Hende om hjørnet i caféen. Det er jo her, vi snupper os i tår. I et hjørne sidder pensionister. Søber gule ærter med medister. Grovbrød med sinap, den er ram. Vi skyller efter med en ekstra dram. Hende et hjørne i caféen. Napper vi rommen i tæen. Hende om hjørnet i caféen. Det er jo der, vi snupper os i tår. Røde Mona står bag ved barn. Jeg tror sgu, hun er blevet hugt på mig. Hun har jo alt, hvad jeg behøver. Skal jeg nu slås med de andre løver? Tiden, den er gået helt lukket tid. Mona sagde til mig, var lig. Så nu går jeg hjem og drukner sorgen. Men jeg er tilbage i morgen. Hende om hjørnet i caféen. Napper vi rommen i tæen. Hende om hjørnet i caféen. Det er jo her, vi snupper os en tår. Hende om hjørnet i caféen. Napper vi rommen i tæen. Hende om hjørnet i caféen. Ja, tak til Ted Ellemann og hans café her. En gruppe, som vi skulle have haft med her i aften, hedder Knacks. De kunne ikke selv komme, men de har sendt os et videoindslag. De er jo meget populære i øjeblikket, har meget lavet i turnere land og rige rundt. Her bag ved mig og ved siden af mig har jeg gruppen Domino stående. Og de skal selvfølgelig give os en dejlig sang igen. Men inden at de skal det, så er der en lille rettelse. Det var ikke Ivan Petersen, der havde skrevet teksten og melodien til den her sang. Det har de selv gjort. Men det var Ivan Petersen, der havde produceret sangen her. Og jeg vil selvfølgelig også lige sige rigtig hjertelig velkommen til dem. Tak. Og jeg synes også lige, at I skal fortælle, hvorfra I kommer. Vi kommer fra Pandrup oppe i Nordjylland. Det var en lang tur. Den her, de her sange her, hvor er de fra? Er det fra en LP eller? Nej, de er fra en debut singleplade fra os. Kommer der mere af den slags musik fra jer? Det skulle da gerne. Vi arbejder stærkt på det. Det var sørme godt. Du kan også lige have fornøjelsen af at præsentere den næste sang, så. Den hedder Tora, Tora, Tora. Værsgo. Thank you.
Publikum, de klapper så meget, fordi Grete Ingemann, hun står selvfølgelig her ved siden af mig. Grete, nu er det mange år siden, du har lavet dit hit, og nu er du sørme på vej til at gøre det en gang til, for at sige, du har gjort det. Ja, det er der ingen, der ved endnu. Ah, det ved jeg helt bestemt. Ja, du kan tro. Med min egen trøje, du har ikke nogen på. Nej, men det er, fordi jeg kan få nogen af dig endnu. Jamen, den får du om lidt. Bare det var vent. Godt. Ole, kom med din trøje. Grete, hvor mange år siden er det sidst, du har lavet en plade? Du må hellere spørge mig, hvor længe siden det er, at jeg begyndte at synge. Det er 30 år siden. Det er 30 år siden. Det kan man ikke se på mig, vel? Nej. Men det er vel... Det var godt. Tak skal du have. Ud igen. Værsgo. Tak for det, Grete. Og prøv lige at se. Hvem er vi på nu? Ja, det er vi. Tak for det. Det var sødt af dig. Ja. Jeg vil helst have den trøje. Han vil slet ikke have nogen, kan jeg se på ham. Du kan sgu ikke passe den. Det siger man det samme. Okay, du får den så. Værsgo. Lene, det var synd for dig. Ja. Du kunne altså, jeg tager ikke mine af. Du kunne have brugt mange trøjer her i aften, var Grete? Du kunne se publikum. De var, ja, de var meget for at få din trøje. De kan bare lægge deres navn og adresse derude, så får de en. Det er godt. Og nu se, hvor mange sidder der? Der skal nok være snart 50 mennesker. Fint. 39. 39, fint. Dem skaffer vi. Godt. Grete, du skal selvfølgelig give os et nummer til, og jeg ved, for jeg har hørt det en hel masse gange, og jeg ved, at det er et rigtig dejligt, godt nummer. Og jeg vil godt bede publikum. Det er et nummer, må jeg lige lov at sige, ja, som jeg har lavet til min mand. Ja, det ved jeg godt. Det var lige det, okay. Jeg skulle sige noget om. Ja, men du kan ikke sige så meget, når jeg er med. Det ved jeg godt. Men jeg kunne sige det til publikum. Ja, okay. Jeg holder mig i baggrund. Det er godt. Lene, får lov nu. Det var godt. Husk et klap. Det var det, jeg skulle sige til publikum og til seerne. At det nummer, Grete synger nu, det var et nummer til hendes mand. Et rigtig dejligt rigtig pragtfuldt nummer. Kan I nyde det alle sammen? Værsgo, Grete. Tak. Det er tidlig morgen, og solen stråler tit og frem ved skyen.
er netop kommet hjem til ham fra byen. Til ham, jeg elsker overalt, i et og alt. Og mens han sover, så tænker jeg på det, jeg har så nært. For ham, jeg fik så varm og tæt og kæld. For ham, jeg elsker overalt, mit livets mad. Fordi han tror på mig, fordi han får det bedste frem i mig. Og sådan er livet, karusellens værd, for livet også. En mand som ham, som ham, fordi han tror på mig. Han er det bedste, der er sket for mig. Igennem årene, og som tiden går, kun det bedste liv jeg får. Med en mand som ham. Og solen stråler og putter sig ved skyen. Jeg er netop kommet hjem til ham fra byen. Han er hjemme og så tidligt fra sit job. Mit et og alt. Han spørger mig stille, om den i dag var god og smuk som før. Om livet har den mening, som det bør. Når to bliver et, som han og jeg. Mit et og alt. Fordi han tror. Tusind tak for det, du kom i aften. Det var virkelig dejligt. Ja, tak. Tak skal du have. Og vi skal videre i vores showscene her. Vi skal have Heartbreakers ind på scenen igen, og de kommer og danser til en melodi, som hedder Pussyfoot. Værsgo til Heartbreakers. Thank you.
tak til Heartbreakers, og det var så vores sidste nummer for i aften. Jeg skal lige huske at fortælle, at efter den her udsendelse, der kommer udsendelsen spot på, hvor det jo gælder om at gætte, hvem vi har i studiet, og der er selvfølgelig præmier til de tre heldige venner, som når at komme igennem og fortælle os, hvem vi har i studiet, og så bliver I selvfølgelig inviteret herned. Og Lene, har du egentlig tænkt på, at næste gang vi har showscene, den 16. hvor vi har optagelse, så er det faktisk et helt år siden, at vi startede med showscene? Det har jeg tænkt på. Og det er endda skæringsdagen for selve årsdagen, den 16. december. Ja, og det betyder, at vi har jubilæum den dag, men samtidig så bliver det vores nytårsshow. Og som det blev sagt i starten af programmet, så er det nok klogt allerede nu at bestille billetter, fordi at jeg ved med sikkerhed, at det bliver revet væk, fordi der har vi nemlig mange overraskelser med. Men lad os slutte for denne gang. Jeg håber, I har kunne lide showscenen, og vi slutter selvfølgelig, som vi plejer, med solisterne inde på scenen til vores kendingsmelodi, There's no business like show business. Tak for i aften, og på gensyn.